Langt om længe bliver du endnu en gang tid til en omgang pro-klubs. Jeg vil derfor bede jer alle sammen tage rigtig godt imod Discord FC. Hvorfor skal Opinji være kaptajn? Fordi Opinji er den bedste af os alle sammen. Don't push it, Mørns. Åh, oh, fuck's sake. Hvorfor jeg? Jeg skal... Altså... Wow, jokes. Kom så godt. Jamen, jeg sagde også... Nå, men, altså, jeg er shit. Men altså, jeg erkender det ved ikke at spille for Jamen, så Opinji han prøver at bevise et eller andet. Man kan bare sætte krav, så bare sætte dig kæm på og droppe mikrofonen. Ja. Åh, der er mål. Oj. Mikkel, det her igen. Oj. Han skyder. Og han... Hvad er det, drenge? Du kan ikke pulle dem væk. Så... Tiki-taka. Kom nu. Tiki-taka. Hvad? Tiki-taka. Hvad? Okay. Hvad var det for dive, det der? Er der chips for os, eller hvad, Jok? Han ser ham! Oh my God. Han ser ham! Han ser ham! Han ser ham! Og så... Hvad tror dine forældre, du laver lige nu? Tag please, bud. Altså, please, bud. Please, bud. Okay. Jeg caller, at vi scorer nu. Næste gang. Så. Se, jeg også. Se, Crown. Nej! Merns! Merns! Ja tak, ja tak. Altså, Merns. Merns og jeg, vi har bare den der tiki-taka. Den har jeg læst om, andre. Ah, hvad er det? Yeah, altså, jeg tror ikke, hvis du trykker hårdt på knappen, så løber man faktisk ud. Skal du skide, eller hvad, Opinji? Opinji, skal du skide? Nej! Opinji, du er så selvisk. Ja, tak. Wow. Sygt. Jeg sikrer mig bare, jeg får dig sidst. What? Hvad? Jeg stod helt fri! Hvad? Du havde ikke scoret, jeg var ude at finde nogle andre. Nej. Det er lækkert. Ej, hvor... Ja, det var så meget med det. Prøv at se igen. Nej, fuck. Du afløber sig, så fint over sig. Hold lige assist. Hvorfor var det? Se, Ronaldo tjøp. Der var i bare. Det er Kristoffer. Åh, Møns, han ser ham. Oh, sir. Ej, det var lidt for sent. Der var jeg super sejt. 12 seconds later. Så er du fandme kons. Jeg har ikke mere energi. Ja, du afløber. Jeg gemmer videre, det er fint. Ja, det er sådan super offside. Oh my god. Wow. What the fuck? Oh, okay. Du skal ikke kalde det. Rolig. Rolig. Wow. Og det var kun fordi jeg kaldte på den mand til offside. Jeg er klar for. Wow. Hvad? Hvordan ramte du ham derfra? Jeg ved det ikke. Var du ikke sådan sygt langt ind? Altså, det er vores frisbark. Hvad? Hvad? Vores frisbark? Hvor har du fået din dommer? Og vi spiller mod Monaco. Ja, jeg snakker ud endnu. Party tonight at Borgores. Don't talk to me like I'm Mavericks, bitch, we're lords. Look, mama, I made it to Forbes. Look, mama, I made it to Forbes. Oh my god. What the fuck? I'm in it. Oh my god. Hvordan? Altså, har I ikke taget sliders på? Eller er det kun mig? Several bad puns later. Okay. Så falder vi lige ned på jorden igen, jeg kører. Ja, tja.
Hey, hvor er jeg til den? Kan jeg få den? Tak, bedst. Jeg kunne stå der ved siden af mig, eller hvad? Bedst. Er du klar, jeg? Jeg trækker tre mænd selv, og så løber du den bare ind. Jeg er inde i feltet. Bedst, saksø. Fuck, laver du? What? Jeg gik i panik, altså. Jeg kan sige, at jeg trækker tre mænd hen, og så plukker den hoved på en af dem. Det kunne jeg ikke. Og så gjorde du bare det modsatte. Ja, kom så. Ja. Fuck, hold. Prøv lige at se en bold. Prøv lige at se en bold. Og selvfølgelig afleverer jeg JK'en. Ja, fordi jeg får ikke assist. Okay. Og så, oh my god. JK er derfra. Ej, hvor det godt. Ej, hvor det godt. Pas. Jeg har super lang indkast, så bag jeg stop. Okay. Jeg tænker ginger nuts. What the fuck? Tokens. Nej, fuck. Er det ikke en kæmpe, du har fedt, ikke? For den kan... Ja. Nej, ja. Det er fysisk muligt. Det er teknik. Teknik. Oi. Og han tager ham. Godt fake, Shadow Pinky. Det var tempo. Du er sådan virkelig udulig. Okay, nej. Nu bliver det klart, hvor god jeg er. Godt lavet, Jonas. Good timing. Kontra, let's go. Ja, kontra. Kom. Hurtigt. Hvorfor fuck skal du lægge dig ned, din... skaldede lort. Han vil virkelig ikke spille den. Kom nu, man. Oh my god. What the fuck? Og så laver han... What the fuck? Yeah. Shit, drenge, jeg er skadet. Nice. I got it. Well done, Jonas. Wow. That we talked to. Eventually. Oh shit, okay, det var jeg ikke lige klar på. Oh my god, man. Var det, kan du ikke være... Okay, fandt du ikke var klar på den, men du havde sådan 3 sekunder til, ikke? Er jeg ikke klar? 1, 2, afleverer til dem. Ej, hvor det godt. Oj, oh my god. Jo. Oh my god. Ej, hvor det klamt. Og så laver du bare den klammeste jubelscene of all time. Jeg ved ikke, hvad man laver. Kom så, kom nu. 3-2. Så det var der sker, når jeg ikke tager selv efter kick. 3-2, kom nu. 3-2. Oh my god. How to make a comeback in 2 fucking minutes. Fuck, det var vildt spil. Det var så fedt. Hvordan skete det der lige? Oh my god. Prøv lige se det. Fuck, det var sindssygt. Fuck. Nej, hvad er det galt? Oh my god. Det er de to vigtigste assist, jeg har fået. I don't believe it. De sidder bare sådan. Færdig. I don't believe it. What the fuck? Okay. Hvorfor har Pinky muted sig selv? Jeg hedder Spisher. Ja tak, endnu et til mig. Så for 5. gang i træk han sparket forbi. Hvorfor jeg sparket fodspark? Ja, typisk hvorfor jeg sparket fodspark. Hvorfor er det egentlig, du gør det? Det var sgu da tæt på. Det er så... Wow, okay. Wow. Ja. De gad ikke have den, der gik ind. Fuck, hvor det klamt, mand. Hvad så allesammen? Jeg håber virkelig, at I har nyt at se videoen. Det har taget mig utrolig lang tid. Den her generelt tager det lang tid at redigere ProClubs, fordi du skal tilføje tekster. Jeg skal sidde og se alle kampe igennem for at finde funny moments. Det er ikke bare ligesom, når jeg skal lave en Road to Glory-serie, at man så bare skriver højdepunkterne ned, og så tager du egentlig bare alle højdepunkter rigtig imod. Her skal du sidde og se det igennem, når man skal sidde og tænke, okay, det her er godt nok tilføje musik, forskellig musik til hver ting og så videre, og alt det der. Så det tager utrolig lang tid. Og den her måske tager lidt mere tid end de andre faktisk, fordi at jeg virkelig fiskede efter at finde nogle ekstra gode, hvad kan man sige, ekstra gode øjeblikke, plus at jeg har prøvet at bruge nogle andre redigeringsteknikker, som jeg ikke har prøvet før, så det tog sin tid i hvert fald at redigere, men jeg håber selvfølgelig, at I har nyt at se den, og jeg håber, at det var
det hele værd. Jeg er i hvert fald godt tilfreds med den selv. Grunden til, at jeg lige hurtigt laver den her video her, eller video, den her slutning på videoen, er egentlig bare for at spørge jer, der ser videoen her, der er jer, der ser mig snakke her. Vil I, altså, nyder I virkelig at se dem her? Ærligt spørgsmål, og I må gerne svare ærligt nede i kommentaren, både hvis I nyder dem, eller hvis I ikke gør, skriv det endelig gerne nede i kommentaren, eller hvis I har nogle ændringer, eller altså forslag til ændringer til serien osv. Fordi det er sådan lidt, når jeg kigger tilbage på mine videoer, og det skal ikke lyde som om, at jeg kun laver YouTube for at få views og penge osv., fordi det er det ikke. Og det, altså, det har jeg sagt så mange gange før, det burde slet ikke være noget, man kunne diskutere. Men alligevel, når man kigger tilbage på mange af mine videoer, så ser man en pakkeåbning med 10.000 views, som jeg ikke har gjort en skid arbejde ud af. Jeg ser en klubtur igen med 10.000 views, hvor det jo egentlig bare mig, der sidder og snakker, og så har jeg sat noget musik på indover. Så forstå mig ret, de videoer lægger jeg også arbejde i, men ikke det samme arbejde, som jeg lægger i den her video her. Altså det er, hvad kan man sige, det tager længere tid at redigere det her, som, altså det giver jo lidt sig selv. Og alligevel, så får, for eksempel hvis jeg kigger tilbage på episode 2, har den fået, hvad, jeg er ikke helt sikker endnu, sådan 6.000 views eller sådan noget, så den har fået kun lige over halvdelen af en video, som, altså views af en, i forhold til en video, som jeg ikke har lagt noget som helst arbejde i. Så det er sådan lidt, så sidder jeg og putter så meget arbejde ind i sådan en video her, og så er det egentlig kun halvdelen, halvt så mange af der vil se det. Så forstå mig ret igen, jeg skal ikke sidde og sige, hvorfor ikke nogen har givet til min video og sådan noget der. Det skal ikke lyde sådan. Men det er egentlig bare et generelt spørgsmål til jer, fordi det er sådan lidt demotiverende, når jeg rent faktisk nyder at lave sådan, når jeg faktisk elsker at sidde og redigere ProClub. Så er det bare sådan lidt, at man sidder og bruger så lang tid på en video, uploader den, og så er ikke så mange, der ser den alligevel. Så hvad synes I? Hvis nyder jeg rent faktisk at se den, synes jeg skal fortsætte med det? Skal jeg lægge lige så meget arbejde i det, eller vil I kunne leve med, at der ikke gik så meget arbejde i det? Måske så jeg kunne uploade lidt flere af dem og spare lidt tid på det. Vil det være noget, I vil være interesseret i hvert fald? Det er egentlig bare, altså bare svar ærligt nede i kommentaren, fordi jeg gider sådan heller ikke at spilde min tid på den måde på videoer, som der ikke er så mange af jer, der gider at se. Forstå mig ret igen. Men hvis det virkelig er noget, I nyder at se, hvis I altså godt kunne tænke jer at se mere af det her, så må I meget gerne smide et like, skrive ned i kommentaren, eller hvis I som sagt måske synes vil have det fint med, at jeg gjorde lidt mindre ud af det, eller I måske altså på en eller anden måde, at jeg skulle bruge lidt mindre tid på den, så må I endelig også gerne skrive det ned i kommentaren. I hvert fald skriv jeres mening og holdning til det, og så vil jeg prøve at se, hvad jeg kan gøre ved det til næste gang. Men til jer, der har siddet og set igennem det hele, og så siddet og set mig snakke nu, tusind tak til jer i hvert fald. Det er på grund af jer, at jeg bliver ved med at uploade videoer, så endnu en gang tusind tak, det betyder utrolig meget i hvert fald. Hvis I har nyt videoen, så glem selvfølgelig ikke at gå ned og smide et like på den også. Hvis I er nye på kanalen, så kan I selvfølgelig også, jeg kan ikke finde ud af at snakke, selvfølgelig også gå ned og klikke på subscribe-knappen. Og endnu en gang, tusind tak, fordi I er ligesom alle sammen. Og vi ses!